Ja. Nu laver vi lige en afrunding på vores... På det der Tim og Martin på jagt på ræv. Men det var ikke nogen ræv, vi så Kun fugle, ikke? kun fugle. Ja. Og fasaner bagved os. Ja, det var der masser af. Det går lige derinde bag og gokker og løs. Men vi gik en tur ned over marken. Ja. Det er, de har skrålagt rapsen, men de har ikke høstet den endnu. Nej, de er ikke høstet endnu. Og alle de der stube, mand, det er jo Jeg er ved at falde over dem. kraftet med sådan nogle ordentlige javertutter. Men vi gik en tur ned til stranden, og der var masser af ænder og måger, og der stod en og fiskede, Ja, og en vandet, det var helt Blank. fantastisk. Ja. Så, og så gik vi ned langs med stranden og op til skellet igen, Ja, og og tilbage til gik vores vi plads. tilbage. Så nu sidder vi her, og nu bliver vi så enige om, at det bliver så ikke i dag. Det bliver ikke i dag, vi finder en ræv. Nej, men vi prøver igen. Vi prøver igen. Og så... ja, men det har bare været en skøn aften. Det har Og været vi en skøn har, aften. vi har da fået En øl. en øller, og så kom der lige en lille smule drøb. Lille smule Ikke? drøb. Men det var ikke det store, og vi så Nej. en flot regnbue. Ja, så en fløjt i hel bue, Ja, udover... som man ser så sjældent. ja. Så. Men det var, kan man sige, Alt for dag for Tim og Martin på tur. på tur. Ja. Første afsnit. Første afsnit. Kan I have det godt? Og have en god aften.